Ja, det her det er jo første gang, vi prøver det her koncept. Jeg tænker lidt, herover har jeg på min iPad, sådan så jeg faktisk kan skrive, ligesom om det var på tavlen. Så tanken den er, at vi træner lidt udtale, og derefter prøver at hive nogle af de her gloser ud, som jeg så vil placere herover. De ryger så over i et Quizlet-dokument, og så er tanken, at det er en del af jeres basisordforråd. Ja, men lige prøv at se. Bum. Det var faktisk ikke lige det, jeg ville. Sådan der. Det er bedre. Ja, okay. Ja, jeg tænker simpelthen, altså, at vi laver papegøjemetoden. Jeg læser en sætning eller to op, og så skal I bare sidde og snakke ind i skærmen. Prøv at gøre det efter. Og jeg peger måske på nogle ting, som er sådan udtalemæssigt, hvor vi lige skal være lidt ops på. Okay. Die Leute fragen, wie viel extra Meter gehst du? Ich fang erst an zu zählen, wenn es weh tut. Ja, vi starter lige med at konstatere det her. Når der er et sæt, så er det jo et su. Wie viel extra Meter gehst du? Ich fang erst an zu zählen. Igen er der et der, ikke? Wenn es weh tut. Ja, så prøv lige at sige det her. Die Leute fragen, wie viel extra Meter gehst du? Ich fang erst an zu zählen, wenn es weh tut. Nu er jeres tur. Det var meget flot. Det kunne jeg høre. Oversættelse. Folkene, menneskene spørger, hvor mange ekstra meter går du? Jeg begynder først at tælle, når det gør ondt, wenn es weh tut. Så kommer næste, så er vi her. Fehler prägen mich, macht mehr als genug. Bin zu müde für Pausen, komm nicht dazu. Der kunne man måske godt have ønsket, at der var i virkeligheden så er der faktisk en, man kunne sige, der står i virkeligheden her, ich mach mehr als genug, og hernede også, ich bin zu müde für Pausen, komm nicht dazu. Altså er sådan underforstået ich. Så hvis vi tager heroppe, fejl sætter sit præg på mig. Jeg gør mere end nok. Altså det er sådan en type, der bare virkelig sådan en rigtig vindertype, der bare lige går en ekstra meter, ikke? Så jeg gør mere end nok. Jeg er for træt til pauser. Jeg kommer slet ikke til det, eller kommer net ikke til at holde pauser. Så jeg håber, det var nogenlunde, som I havde med os. Vi hører lige den, og så kan I lige følge med. Hvis jeg lige kan få det til at virke. Bum, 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 bum. Jeps, vi går videre til næste. Men før vi lige gør det, så ser vi lige, om der skulle være nogle gode gloser, som kunne være en fordel at hive ud. Den her anfangen, det vil faktisk være ret fint at få den med. Fragen, det er selvfølgelig sådan en standard glose at spørge. Tælen, den er også god at tælle. Fehler prägen mich, fehler. Jo, den der, det kan vi også godt bruge. Fehler, som prägen mich, ich mach mehr als genug. Genug, den er også fin. Den tager vi også. Ich bin zu müde für Pausen, komm nicht dazu. Det er, ja. Så, hvis vi lige går herover,
så kan vi lynhurtigt skrive ind. Altså, fragen. Anfangen, altså at begynde noget, tælen og filer hedder det samme, hedder samme både i ental og flertal. Jeg sætter oversættelsen på lige om lidt. Ja, genug. Okay, så kører vi videre til næste vers. Og sådan der. Vi kører heropfra. Und wenn ich glaub, meine Beine sind zu schwer, dann gehe ich nochmal 1000 Schritte mehr. Prøv I at lige sige det højt. Det er rigtig fint. Og når jeg tror, eller når jeg sådan føler, eller mener, når jeg tror, at mine ben er for tunge, så går jeg endnu en gang 1000 skridt mere. Igen, det er det her, altså sådan sportstype, sådan virkelig bare kæmper mod det. Ja, lad os lige se, om der er nogle ting, vi godt kunne have med her. Det kunne være et ord som glauben. Læg lige mærke til, at ich glaub, og så har man lige slettet et eda. Meine Beine sind zu schwer. Schwer, nu er ikke lige den, vi skulle have. Schwer betyder jo tung, eller svær, men altså ofte tung. Dann gehe ich nochmal 1000 Schritte mehr. Det der nochmal, endnu en gang, super, super klose. Schritt, ja, den kan man vel i forvejen. Men lad os da bare lige tage den med, hvis det skulle være. Og vi kan lige skrive den på derovre. Glauben, schwer, nochmal, Schritt. Hvordan ikke det hedder, det er Schritt. Det tror jeg, det gør det. Yes, vi kører videre. Men måske skal vi lige... Ej, vi venter med at høre den til sidst. Så kommer omkvædet. Ja, flytter lidt rundt på mig her. Yes. Okay. Auch wenn wir schon weit gekommen sind, wir gehen immer weiter hoch hinaus. Egal wie hoch die Hürden auch sind, sie sehen so viel kleiner von hier oben aus. Ich bare tager den her til. Udtale ting. Lad os bare lige sætte en streg under nogle ting, som kunne være fedt. Auch wenn wir schon weit gekommen sind. Hvis man sådan virkelig er med på den, så alle de s'er, der kommer før vokaler, det er de her såkaldte stemte s'er. Sind. Zzz, altså ligesom en hummelbi. Wir gehen immer weiter hoch hinaus. Egal wie hoch die Hürden auch sind. Der har vi den sørmer igen. Sie sehen, der kommer de faktisk to gange. Sie sehen so, tredje gang. Sie sehen so viel kleiner von hier oben aus. Jeps. Oversættelse af det. Auch wenn en super glose. Skal lige have den med på det her. Sådan. Auch wenn betyder, når de er sat sammen, så betyder de selvom. Så selvom vi allerede er kommet vidt. Schon, den havde vi, kan I huske, den havde vi oprindeligt i vores småord. Allerede weit betyder sådan vidt. Vi er kommet vidt, kommet langt. Måske skulle vi lige have den med os. Det tror jeg måske. Bum. Wir gehen immer weiter hoch hinaus. Vi går stadig videre sådan hoch hinaus. Og hoch, det er jo sådan noget med at højt, højt ud. Altså jeg vil oversætte lidt frit til at sige, vi går videre og videre opad. Hoch hinaus, opad. Egal wie hoch die Hürden auch sind, selvom ligegyldigt hvor højt de her udfordringer, hurdler, kan man også sige på dansk, ligegyldigt hvor store de er, sie sehen so viel kleiner von hier oben aus, de ser så meget mindre ud fra her oven, altså det skal vendes lidt om, sådan så de her besværligheder, de ser så meget mindre ud, når man står heroppe på toppen og kigger ned på den. Ja,
Okay. Så, fik vi en gennem? Jeg tror, vi mangler lige at I lige siger den. Så, nu får I lige tid til at gentage. Auch wenn wir schon weit gekommen sind, wir gehen immer weiter hoch hinaus. Prøv lige at tage den. Og det næste. Egal wie hoch die Hürden auch sind, sie sehen so viel kleiner von hier oben aus. Nu er det jeres tur. Ja. Hvad var det, vi havde af gloser? Auch wenn. God. Weit. Den er god. Wir gehen immer weiter. Egal. Den kunne man sagtens tage med. Lige meget, hvor høj eller hvor store de her hødler også, ligegyldigt hvor store de også er. Sie sehen so viel kleiner von hier oben aus. Ja. Vi kører videre. Så kommer det sidste af omkvædet. Kommer herfra. Bum. Wenn dir die Luft ausgeht, nur nicht nach unten sehen. Wir gehen immer weiter hoch hinaus. Immer, immer weiter hoch hinaus. Ja, yes, lidt gentagelse. Wenn dir die Luft ausgeht, vi tager lige en, hvor I siger den. Wenn dir die Luft ausgeht, nur nicht nach unten sehen. Ja, oversættelse af det. Når luften går ud af dig, altså når du ikke har mere luft, så bare ikke se nach unten, altså nedad, nach unten. Det er faktisk måske, det var måske faktisk meget god at have med, det der nach unten. Altså nedad. Wir gehen immer weiter hoch hinaus, immer, immer weiter hoch hinaus. Den har I allerede haft. Yes. Så hvad havde vi? Nach unten. Og den kan man selvfølgelig også sige nach oben, nach unten og så videre. Yes, så kommer sidste vers her. Igen. Man kunne sagtens have forestillet sig, at der stod et ich her, ikke? Ich kann das nächste Level nicht erwarten, auch wenn ich dann wieder keinen Schlaf krieg. Meine Ausreden sind hartnäckig, aber aufgeben darf ich nicht. Vi prøver lige at tage en lille oversættelse på det, og så kan I sige den. Ich kann das nächste Level nicht erwarten. Jeg kan ikke vente på. Erwarten betyder et eller andet med at vente på noget. Jeg kan ikke vente på det næste level. Auch wenn ich dann wieder keinen Schlaf krieg. Igen har vi det der med auch wenn. Den havde vi faktisk allerede stående over på vores gloser. Herovre kan I se. Ja. Yes. Auch wenn ich dann wieder. Jeg mener egentlig, vi havde den på det vores glose, småvores glosliste, men wieder, altså igen. Også når jeg så igen ikke får nogen søvn, slaf. Ja, krig, den er faktisk meget god. Det betyder noget i stil med at få noget. Altså, ich krieg kein Geld, ich krieg kein Schlaf. Vi ved også godt, at i virkeligheden så skulle der faktisk et E på ich kriege, men det snupper man af, når det sådan er mundtligt, ikke? Så, den kan vi godt til. Meine Ausreden sind hartnäckig. Ausreden, det er sådan et fint ord. Ausreden. Eine Ausrede, det betyder en undskyldning. Eine Ausrede kan man indimellem godt få brug for den glose. Sind hartnäckig. Hartnäckig, det er hvad skal vi sige? Det betyder mine undskyldninger er hårdnakket, kan man sige på dansk. Det kan man faktisk godt. Så det betyder jo et eller andet i stil med, at de er sådan, altså vedkommende der holder virkelig fast i sine undskyldninger. Aber aufgeben darf ich nicht. Aufgeben, at give op, den synes jeg, vi skal med. Sådan der. Læg lige mærke til, at vi har aufgeben darf ich nicht. Ich darf nicht aufgeben. Det er jo vores modelverben, som betyder, betyder noget i stil med, altså, at jeg har ikke lov til at give op. Så den er god. Vi tager lige og siger den.